den tager vi. God kamp. God kamp, Thomas. Spil bra. Ja, det samme, men bare uheldig som et svin. Ja, lige præcis. Alle svin er uheldig. Vi tæver altid. Ja, stakket. Ja. Det er større. Ja. Jeg lige prøve at flytte den vej, ved du hvad? Ja, det er det. Bedre, det er faktisk bedre, at de andre flytter, ja. Du må flytte nu, så det er skidt så. Hvis nogen gider at flytte Roberto. Ja, du må flytte så. Nå, det var vist den... Ja, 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 du spørger nu. Det var en 6, ja. Det var den nemme. Ja. Thank you.
Ja, måske. Den havde jeg så på det taget. Ja, det ved jeg, men altså... Her om... Måske for god leder, men ikke. Jeg tror, den var okay, men jeg kanske missede den endnu. Jeg ved ikke. Thank you.
den er også så god. Du får godt til messer. Men så slår det et, og så er det ikke sådan. Nej, det er nu sådan. Det skulle 6-2 eller 6-3, så det er meget sjovere. Så er der brødet. Det er good news. Jeg får nok. Jeg får nok en skud. Præcis. Det ser helt galt ud. Det er længere at vente på tid. Missa, Martin, eller jag kan förstå. Det är Star Wars nästa. Va? Ska
ska inte slå upp så många på vallen kanske. Nej, det var rätt, men jag menar om det är ätit. Jag kanske översåg på ätit. Jag vill faktiskt gärna spela det här, hvis jag var det. Ja. Det är så fett. No decisions. Nej. It must be painful. Det kan bli. Om jag får chansen att slå. Thank you.
Du vil ikke spille den der. Det er ikke en fire. I go.
brunch. Mm. Ah, det er nu. Så det er slået. Så er det det, det slået nu. Payback time. Vi ved det rigtigt, vi nu sætter. It's all right. Det er bare. Det er ingen skål. Det er faktisk bedre. Thank you.
Ja. Overvist. Thank you.
X-stælen. Jeg tror, den ville sådan random. Nej, vi tager en til. Så kan vi lige opdatere. Nu er 12 point i 25 minutter på klokken senest. Ja. Er der kun vundet 3 spil? Ja. Åh, så kan jeg lige... Hvad står den på de andre? 5-4 til Robben. Til Robben. 150, yes. Yes, lad os
Glas 5-2. Og 6-2. 2. 12. Ja, de sidder herude, knapperne. Numeriske knapper. Det er lige herovre, så som jeg har fyldet den ind eller sted herovre. Ja, det er det. To ton. Jeg ved, hvem der har været heldigst. Thank you.
på Sundhøj. That's what I'm saying, you know, think om du skulle kryda, det vet jag inte, men vad tror jag att jag ska göra? Det kan vara det inte är kul, men jag vet, om du hade spelat den andra filmen, så hade jag varit lite kul. Ja, precis. Det är det jag menar. Det fick mig till att tänka på. Det är inte att jag spelar på många år varför. Det var nog för hårdigt. För en gångs skull så spelar jag för snabbt. Jag brukar spela för långsamt, men just där spelar jag för snabbt. The good old west. Ja, faktiskt. Det er det hele med. Ja, sikkert. Så har du spillet dårligt. Thank you.
har styr på det. Positionen og truslerne. To i dit præt. Stor pris på det. Først det burde ikke give for mange trøstepoint.
Jeg spiller 4 i, så jeg er bare jeg tror, du rykkede en 5'er med dig. Til med hvilket tru? Du stod her. Ja, her. Så rykkede du 4-1. Mm. Så spillede en 5'er og med dig. Sådan tror jeg, det var. Var det ikke sådan? Jaha. Okay. Så, samtidig smed de terninger på gulvet. Ja, ja. Ja, som du godt så, det var ikke til min fordel. Det var ikke til din fordel, nej, var det der. Den lagde jeg bare stå her. Jeg håber, at jeg kom foran 1-0. Thank you.
Meget, meget vigtigt ikke at tage gerberen her, og så måske kunne vinde to år i fyldet. Fem mad. Det er 2-2. Det koster ikke noget. 3-5. Jeg tror sgu, du har brugt hele op, Thomas. Ja, det er dobbelt værd til. Nej. Nej, jeg kan give dig et beslut, klapper op på mig sådan. Ja, det kommer du til alligevel. For ellers så skal jeg tage beslutningen næste gang. Jeg må se en gang. Er du ret? Er du faktisk ret? I princip så har du endnu fået det beslut. Jeg får beslut, på mindre jeg ruller pass 6. Mindre du ruller 6, ja. Så hvis det var ikke skemasters, så var det ikke engang en error. Nej. Det koster kun 36 for det. Men det var også en fejl, men ja. Og, ah, nej, just det. Okay. Okay. 3-14. Jo. Thank you.
så. Det er fyldt godt, der er ved at lade være. Ja. Ja, den er fod kvistræk, ikke? Det er en super prime. Jeg kan ikke spille andet ned. Jeg håber også, at jeg slår jer. Nå, jamen nice. Ja, den er med. Thank you.
3-4 pips, så har jeg været, så har jeg været. Auto. Ja.
det, du mangler. Ja. Hvad ved du? Lige. Lite kvar, va? Jag kan spela safe. Thank you.
rødpinden. Thank you.
Thank you.
har spillet. Ja, der var 2-1 til forskel. Ja, så lever dobbelt 5 også. Nu skal du huske at rulle næste gang, så du får en decision. Ja, ja. Ej, det er lugnt, om du misser så. Du må hellere rulle. Tak. Ej, jeg satte på hypset lige. Jeg stak bare af. Thank you.